Goddag. Lige hurtigt. Min stemme er stadig lort. Og der går nok, ja, nok stadig mellem 7 og 10 dage, før den virkelig rammer. Før den virkelig rammer toppen igen stemmen. Jeg kommer lidt til at snakke helt ind i morgen. Det kan jeg love dig for. Det lover jeg for, at jeg gør. Så jeg snakker igen, så snart stemmen er okay på dig. Jeg står godt, der er mange spørgsmål, men det gør rigtig, rigtig ondt. Nu laver vi lige en kort, max 5 minutters video. Det gør virkelig, virkelig ondt, gutter. Jeg har virkelig råbt igennem, og når man gør, jeg råber jo igennem på et andet niveau, end I for eksempel råber. Der er ikke mange, som råber. Der er ikke mange, der råber på mit niveau. Der er ikke mange, der... Du vil sige, man kan råbe højt, og så kan man lige tage den. Du ved, lige et par nyk opad. Og ja. Og det er det, jeg har gjort. Når man gør det, så går det cirka måske 10, måske 14 dage før at stemme. Sådan er hele fuldstændig. Det går virkelig, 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 virkelig ondt, når man har råbt igennem. Det har jeg gjort, så derfor så har jeg ikke snakket i 5 dage nu. Spørgsmålet er, nu handler den her video ikke om at råbe, så nu lukker vi den bare der. Festus mange, faktisk en god sang. Nej, gutter, vi er tilbage i FIFA. Jeg ved godt, jeg sagde, at vi sletter lige klubben dit og datter og dut. Ja. Jeg er stadig afhængig af FIFA, jeg er afhængig af PAX. Jeg er jo nok ludoman, jo. Altså, jeg har ikke brug for at spille poker eller odds eller et eller andet. Men FIFA points, der har jeg et seriøst problem. Og derfor, jeg vil lige så indrømme det, jeg har bedt min far om at overtage min konto fuldstændig. Så nu er min far, der styrer min konto, indtil vi beslutter noget andet. Jeg har sagt til ham, du skal fjerne hele modet, og nu kontrollerer du fuldstændig. Og så skrev jeg for eksempel en sms til min far i dag. Skal vi lige bruge penge på FIFA? Så siger han til mig, nej, det skal du ikke. Vi kigger på det igen om 14 dage, siger han så. Siger til mig, okay. Fair nok. Jeg vil stadig bruge penge på FIFA. Men det er kun penge, som kommer ind via donations rent. Det vil jeg stadig bruge på FIFA. Men jeg skal ikke... Jeg går ikke ind i opsparingen. Det er det, jeg har gjort før. Jeg har gået ind i opsparingen, og jeg har gravet i opsparingen. Ikke? Jeg har stadig masser af penge på opsparingen. Det er ikke det. Men vi skal ikke smadre opsparingen. Vel? Vi skal have hus om 2-3 år. Skal vi nok have hus, ikke? Men det vil flytte til Kina. Jeg har selvfølgelig et problem. Når der kommer 4 points, det tror jeg alle ved. Så vi lader lige farmand styre det. Farmand, han har styr på det, han har styr på det, ikke? Så lader ham lige styre det. Så skal stadig problemet vive 100%. Men lige nu lader lige farmand lige holde den lidt, ikke? For ellers så er der snart været altså 3.000 om dagen på FIFA. Hurtig hovedregning, det er 5.000 om måneden i FIFA. Hurtig hovedregning, det er 1 mil om året i FIFA. Ikke? Rolig nu. Jeg skal stadig bruge penge på FIFA. Hvis der er nogen, der tror, altså 300 kroner på MobilePay eller PayPal, så kører vi igen. Det er fedt, ikke? Altså, men... Jeg vil gerne bruge donations, donation-penge på FIFA, men jeg graver ikke også opsparingen. Jeg graver ikke også opsparingen. Så det... at det vi gør, gutter, vi kører lige nu Road to Glory i et par dage, indtil vi ikke gør det mere. Altså, vi kører Road to Glory i et par dage, indtil vi bruger det, for jeg skal spille draft. Jeg skal åbne det promos, det skal jeg bare, gutter. Det er den, jeg er. Jeg er nu værd. Kig på mig. Ja, den, jeg er. Men jeg har et problem. Jeg har eneste problem, jeg har. Okay, jeg har flere problemer, men det er mit værste problem, det er FIFA points.
Derfor har jeg lige min far indover, han hjælper mig lige med at styre det. I dag vil jeg gerne bruge 2.000. Det fik jeg ikke lige lov til. Altså, jeg bestemmer jo selv, ikke? Men lige nu har jeg lige givet ham. Jeg giver min far respekt og siger til ham, hvor du er, nu styrer du det lige. Så han styrer det, og så kører Road to Glory, og det nye team er, at jeg får tilbage i FIFA på fuld skrald, og jeg startede det hold i går, og nu har vi fået det hold. Det er fuld Milan hold, og det koster, hvad koster det hold? Ja, det koster vendingen. 10.000. Måske 10.000, og så er det selvfølgelig svært, at man møder hold til 1, 2, 3 mil, ikke? Men det er sådan, det er, gutter. De næste to spillere, jeg skal have Hernandez hernede. Hernandez venstrebakken er faktisk en god, men for noget rent hurtigt. Han har en inform til, jeg tror det er 30.000 eller 60.000. Og så Roman Oakley, han har et screencore, som koster 130.000. Det er de næste to, jeg skal have. Jeg overvejer lidt at skifte den og gå direkte efter en Sarki. Jeg skal have en Sarki først, som jeg kan. Ikke fordi, at en Sarki er den bedste, men fordi han er mega grineren. Og det er gode ved, når man kører discount-hold, så er sådan spiller som en Sarki, vi aldrig have på et trihold-hold. Men han er virkelig, virkelig lækker. Jeg har spillet lidt med en Sarki draft. Lad os lige hurtigt tjekke draften. Eller lad os lige hurtigt tjekke. Altså, han koster 350.000 i Sarki, så det er sådan... Der er ikke så langt, altså der er ikke så langt derhen, det er, du skal pakke en god ting i rewards, eller lige åbne et par osterpacks, så er den der, ikke? Så der er ikke så langt til en Sarki. En Sarki er en Milan igen, nu er 345, måske endnu billigere, ikke? Spillet 11 år i Milan, så han er en fuld bomber. Så kigger på en stats, pacen, den er ikke vanvittig. Det er 80-83, det er fint nok, ikke? Det er jo ikke trihard, men altså han skyder mega godt, finishing. Shot power, alt det der er perfekt. Og så er han en Sarki. Altså, han har dårlig skill most. Jeg skiller ikke, så det er lige meget. 3 weak foot. Det er selvfølgelig bedre, end at have 4. Ligesom, minimum er ligesom, at han har 4, ikke? Men en Sarki er grineren, og en Sarki var en stor spiller i min barndom. Og da jeg var ung. Jeg er stadig ung, men da jeg var ung, var en Sarki en maskine i Milan, ikke? Han er en grinerende spiller, plus han har noget lækkert hår. Han har nærmest det hår, som jeg havde før, lige på klippet her på dagens siden. Ham og Pirlo er nogle af dem, jeg glæder mig til. Og så skal jeg også lige have, inden vi runder af, inden vi stopper her, Gattuso. Jeg skal have Gattuso. Gattuso, Inzaghi, Pirlo. Det er nogle af dem, jeg bare skal have. Gattuso. Men det er måske midtbane. Milan, gud. Næsten 500 kamp i Milan. Han kan ikke skyde. Han kan ikke løbe. Han kan ingenting. Helt seriøst, han kan ingenting. Men han er en defensiv midtbanespiller, som smadrer igennem. Han kan ingenting, gutter. Men måske er han egentlig meget god. Og jeg skal have ham, indtil jeg får råd til, at vi er ret langt. Altså, vi snakker mange måneder frem i tiden, mindre pærkælderen i hjernen, ikke? Ham skal jeg bare have, gutter, fordi det griner. Ham, Gattuso, Pirlo og Inzaghi er første prioritet, fordi at det griner. Der går noget tid. Med mindre, at jeg får en eller anden hjernedød donations, så vi kan køre lidt mere lækkerhed, ikke? Jeg glæder mig til Pirlo. Pirlo er heller ikke vanvittigt god. Han har nogle meget gode afleveringer. Han sparer ikke særlig godt, Pirlo. Men han har nogle meget gode afleveringer, og han er grineren. Det er det vigtigste, at det er grineren. Vi laver et så godt mirenhold, vi kan. Vi er discount, vi er for lige nu. Men vi vil blive ved. Hvis vi FIFA, indtil vi quitter, jeg ved ikke, når vi quitter, det må vi se på. Men lige nu er personen der stadig. Jeg har slettet mit hold. Jeg har slettet mit hold, jeg tror det 4 gange. Lad os sammen. Jeg håber, at vi kletter holdet mere. Lad os, hvis gutterne, hvis I skriver noget positivt i min stream og nede i kommentarerne, jamen, så rammer vi Milan holdet sammen, gutter. Milan, de har... Altså, nævner jeg bare lige nogle af de icons, de har. Jeg kigger lige herovre, ikke? Ronaldo, Van Basten, Jolette, Pirlo, Vieira, Seedorf, Medini, Desailly, Rijkaard, Ambrota, Lehmann, Crespo, Inzaghi, Gattuso, Nesta, Xien, Shevchenko, Vietti, Kluivert, Baggio, Rivaldo, Kaká. Og så har de også... Nu har vi forsvaret, nu glemmer jeg, hvad han hedder.
Det er også lige meget, men de har simpelthen 25 icons eller 26 icons, og det er helt anvendeligt. Så derfor Ronaldinho selvfølgelig også, selvfølgelig gutter, de har 25-30 icons, det er helt vanvittigt, og det bliver spændende, men jeg skal lige have en mil før holdet, siger nogenlunde ud. Faktisk, lad os sige 2-3 mil, og der går lang tid, men der går nogle packs. Vi skal nok åbne packs, men vi lader lige farme at styre det. Hvis man har et problem, gutter, første step for og komme ind i det problem, det er at erkende, at jeg har et problem. Jeg har et problem med 4 packs, og derfor får jeg lige min far til hjælp. Hvis du har et problem med at spise for meget slik, så sig lige til din mor. Hey mor, lad lige være med at købe fredagsslik til Disney Sjov. For jeg ved, at 99% af den sende video her, ser Disney Sjov hver fredag med fredagsslik. Og gutter, nu skal jeg vise dem, så forhåbentlig er den klar med et par dage. Husk Feffe Cooking Stream i morgen, græskar time, Halloween Cooking time. Feffe var på stream i dag. Feffe på stream igen i morgen. Ses gutter. Husk på, at intet er umuligt for dem, der bruger kassen på 4 points og sletter sit hold hver evig eneste fredag, når det går dårligt i weekend league.